Hej og velkommen til min seneste video her, som i dag handler om det at multitaske. Multitasking er jo noget, som kvinder i mange år har blæret sig med, at det er vi super gode til. Men nu kan jeg fortælle, at det forholder sig sådan, at det er vi faktisk ikke. Og i hvert fald er der ingen af os, hverken mænd eller kvinder, der har godt af at gøre det. Fordi at det viser sig, at hjernen egentlig kun kan fokusere på én ting ad gangen. Hvis vi prøver at lave flere ting på én gang, så vil der alligevel være noget, der træder med i forgrunden, og noget, der træder med i baggrunden. Vi kan ikke lave flere opgaver på én gang. Og nu kan man tage udgangspunkt i noget på arbejdet. Altså hvis du laver arbejdsopgaver og gerne vil lave flere ting på én gang, fordi så tænker du, så er jeg rigtig effektiv. Det viser sig, at hvis vi prøver at lave 2 opgaver på én gang, så vil vi være meget længere tid om at lave de her 2 opgaver samlet set, hvis vi laver dem samtidig. Altså det vil sige, går lidt over og laver det lidt der og lidt der, og går tilbage og laver der noget igen. Fordi at der sker det, at vi for det første kommer vi jo helt ud af det, og vi skal bruge tid på at hoppe tilbage igen i opgaven, når vi først har været lidt væk fra den. Men der sker også det, at fordi vi mister fokus også. Vi kan ikke fordybe os i flere ting på en gang så hurtigt efter hinanden, så vi er meget hurtigere, når vi vælger at fokusere på en opgave ad gangen, lave den færdig, og så gå videre til den næste. Det er forskning, og det er ganske vist. Men vi vil jo så gerne nå en hel masse i dag. Så vi har det meget med at skal både være på Facebook, og vi skal nå at tale med en veninde, eller vi skal lave de her flere opgaver, eller tjekke andre sociale medier ud, samtidig med at vi ser fjernsyn. Og det betyder, at der er intet af det, der sådan rigtig bliver til noget. Fordi at i kraft af, at vi kun kan fokusere på én ting ad gangen, men alligevel gerne vil det hele, så betyder det, at de skift, vi gør hele tiden, at vi ikke får mulighed, eller hjernen får ikke mulighed for at lagre de input og de oplevelser, som vi har. Så vi glemmer os. Vi får ikke indlært det, vi skal. Og man kan sige, sker jo netop det, når vi nemlig er stresset. Vi bliver ufokuseret. Det er blandt andet fordi, at vores tanker, der hopper vi rundt fra den ene tanke til den anden, blandt andet, eller vi skal nå en hel masse, og så er det, vi begynder at glemme, og det er der flere årsager til. Men den ene af dem er, at vi simpelthen ikke får indlæret nogle af de her ting, så der er ikke rigtig noget, der bider sig fast på os. Og det er derfor, at nogle af os oplever, at vi kan glemme, eller ikke rigtig huske så godt. Meget uhensigtsmæssigt, når vi egentlig netop prøver på at være yderst effektive. Men det kan hjernen altså ikke. Så når vi siger, at vi har gang i flere bolde, der skal du vist nok til at lægge nogle af boldene, og så sørge for at nøjes med at jonglere med 1 bold ad gangen. Så tilbage til multitasking. Vælg i stedet for at fokusere på én ting ad gangen. Og prioritere opgaverne, og tag det vigtigste først. På den måde kan du også lave opgaverne meget bedre og meget grundigere, få meget bedre resultater. Og en anden god bivirkning, hvis vi kan sige det sådan, det er, at du også bliver meget mere nærværende. Fordi du ikke flakker rundt hele tiden. Fordi det med, at vi flakker rundt fra opgave til opgave, eller ting til ting, vi skal medie til medie, det gør, at vi mister vores nærvær. Vi mister evnen til at være i relation med mennesker sådan på et dybere plan. Og det kan man sige, det er også en meget, meget sørgelig konsekvens. Så ung som gammel, så er vi godt af at lave én ting ad gangen. Prioriter det vigtigste først, og så være nærværende med de mennesker, du holder af, eller dem, du er sammen med. Og så møder du en på din vej, der sidder og praler af, at hun eller han er god til at multitaske, så sig til vedkommende. Det er vist ikke noget, du skal sidde og prale med, for du bliver bare dummere. Det var bare det, jeg vil sige for i dag. Ha' det godt og pas på dig selv, og én ting ad gangen.